Goddag, Lene. Goddag. Ja. Du er kommet her til mig i dag, og jeg vil gerne vide, hvad det er, du gerne vil have hjælp til. Ja, jeg har haft soveproblemer. Jeg føler hele mit liv. Og det vil jeg sådan set godt have fundet ud af, hvorfor jeg har. Ja. Det synes jeg, det er, vi skal. Har du en fornemmelse af, når du sagde hele dit liv? Ja, det er jo faktisk lige siden jeg var barn. Siden du var barn? Siden jeg var barn har jeg specielt i min barndom, der var jeg bange for at være alene hjemme også, så jeg kunne ikke sove, inden forældre kom. Og nu, der kan jeg simpelthen gå i seng, og jeg er simpelthen så træt. Og bling, siger det så. Så går der mange timer, inden jeg falder i søvn. Okay. Godt. Det vil vi prøve at finde ud af. Ja. Og det er jo sådan, at den måde, jeg arbejder på, der er det jo sådan, at din underbevidsthed ved alt. Ja. Og på et eller andet tidspunkt, så er der sket det, at du så siger også selv, at du var bange. Ja. Så er der simpelthen sket det, at dit system, at din underbevidsthed, din krop, måske er blevet bange for at falde i søvn. Og det skal vi finde ud af, hvornår det har været. Og det er sådan, at den måde, vi er i kroppen på, den måde, vi reagerer på, det er jo skabt af gamle minder. Så forestil dig det der, hvor du er i dag. Og det der, det er alt, hvad du har oplevet i din voksenliv, ungdom, skoletiden og i din barndom. Kroppen husker også, hvordan det var at være en lille baby, hvor blev vi taget os af, eller hvad skete det. Og der er også bevidsthed før fødslen, hvor vi også kan have noget med, som gør, at vi stadigvæk reagerer på de oplevelser, vi havde der. Men der er jo ikke kun det her liv. Der er også alle vores tidligere liv, som vi har haft. Der kan også godt ligge et eller andet, der gør, at hvis vi falder i søvn, så kan der ske et eller andet, som er voldsomt. Så vi ved heller ikke, om vi kommer derned. Men så er der også vores forfædre. Vi er jo lavet af en æg og en sædcelle, og det er ikke kun øjenfarver og hårfarver, sådan at vi arver. Vi arver måske også nogle af deres overbevisninger, nogle af deres traumer. Men hvordan finder vi så ud af, hvad det her, hvor det ligger henne? Det gør vi ved lige om lidt. Så skal vi til at arbejde ind i din underbevidsthed og se, hvad den fortæller dig. Eller ned i kroppen, kan man også sige. Fordi kroppen ved det hele. Ja. Og så er det sådan, at mens du kommer derop, Lene, så får du den her i hånden. Og det er en måler. Og den måler simpelthen, hvornår at der er et eller andet, det giver ubehag i kroppen. Hvornår vi er inde i en eller anden energi, traume, et eller andet, hvor der er spænding inde i kroppen. Og så følger jeg lige med, mens du ligger der. Og når den så er oppe i det blå felt, så ved jeg, at vi nærmer os et traume. Og når vi så har fundet ud af, måske er vi nede ved, da man var barn, eller måske er vi i et tidligere liv, men når vi går ind og giver omsorg og kærlighed til den episode, og den man var dengang, så opløses den energi, og så opløses traumet, og så vil man få det helt anderledes bagefter. Så det er simpelthen en måler, hvor jeg følger med i, hvad der sker inde i dig. Okay. Og så samtidig med, Lene, så kan jeg en teknik, der hedder tankefeldsterapi, og det går simpelthen ud på, at når du er inde i et eller andet traume, så banker jeg på dine meridianbaner, og så lige pludselig, og vi ved ikke helt hvorfor, men så sker det i hvert fald det, at den vibration, den energi, som giver os angsten, som giver os, vi ikke kan sove, eller whatever det er, at den bliver opløst. Så der er også en forklaring på, hvad det er, at du skal igennem nu. Men er det okay, at jeg så rører ved dig, og at jeg banker på dig? Ja. Godt. Men ved du hvad, så tror jeg bare, at vi går i gang. Ja. Så værsgo at komme op på briksen. Tak. Det er så fint. Godt. Og du får lige den her i hånden. Ja. Og så kan jeg banke det her på den her side. Ja. Og jeg lægger lige den her, sådan at vi kan se, hvad der sker inde i det. Vil du gerne lige have et tæppe over? Jo, lige lidt over. Ja. Godt. Og husk, at alt, hvad der sker inde i dig, det er altid rigtigt. Og du skal ikke sige noget for at behage mig. Nej. Så hvis du svøler, nu spørger hun også en gang til, så er det altså fordi, at den ikke har været oppe i feltet endnu. Må jeg tage dine briller? Nej, gerne. Sådan. Så du lukker lige dine øjne. Skal du have noget over tæerne her? Det skal godt trække ned, ja. Sådan. Du skal i hvert fald have, som du ligger. Ligger du godt? Ja. Skal du have noget under knæene? Nej, det er fint. Det er så fint. Godt. Sådan. Så du lukker lige dine øjne. Og du mærker, at du stille og roligt kommer mere og mere til stede
i kroppen. Du tager lige kontakt med dine fødder. Du mærker dine underben, knæene. Du mærker dit lår, din bagdel, dit underliv, maven, solar plexus. Du tager lige kontakt med din brystkasse og dit hjerte, armene, hænderne, hals og hoved. Og du mærker, at du stille og roligt kommer mere og mere til stede i kroppen. I den her krop, du har valgt at være i det her liv. Og med den har du utrolig mange minder, erindringer med dig omkring, hvordan det er at være dig, Lene. Og være i den her krop, og være på den her jordklode. Og måden du reagerer på, måden du er i kroppen på, de er skabt af gamle minder. Der er minder her fra dit voksenliv, din ungdom, skoletiden, før skoletiden, og da du var en helt lille baby, og lige var kommet ind på den her jordklode. Og dele af dig husker også, hvordan det var at være i din mors mave. Og så kan vi gå helt tilbage til din undfangelse. Der var ligesom sådan 3 dele, der skabte dig. Der var en ægcelle, en sædcelle, og så din sjæl. Det lavede en fest og skabte dig. Og forestil dig, at bag ved æg og sædcellen, der står din far og din mor, deres forældre, bedsteforældre, oldeforældre. De har haft oplevelser. De har haft måde at være i kroppen på, som du på en eller anden måde kan være bærer af. Men det er også din sjæls rejse. Du kan være nede i andre kroppe i et tidligere liv, hvor du husker følelserne, men det er ikke altid oppe i din bevidsthed, hvad det egentlig skete. Du kan have været ude i andre eksistensformer, hvor man var på en helt anden måde end her på den her jordklode. Så lige nu er du utrolig mange masse minder, erindringer, men samtidig med, at du alle de her minder, så er du jo også et lys. Et guddommeligt, kreativt, skabende kærlighedslys. Nu forestil dig lige, at du går over dit hjerte. Og du går dybere og dybere ind i dit hjerte, indtil du til sidst kommer til dit lys. Og du kan for eksempel forestille dig, at du kigger ind i en flamme, ind i et stearinlys, eller ind i et eller andet energifelt. Det er din grundenergi. Den er der aldrig nogensinde nogen, der kan slukke. Men den kan på en eller anden måde nogle gange være i nedsat blus, fordi du har haft oplevelser her på jorden, som gør, at du ikke kan stråle fuldt ud. Men du har jo haft en masse af minder og erindringer med dig. Og når du har gennemlevet det, og at de ligesom bliver opløst, så har du en masse visdom med dig. Så lige nu er du et guddommeligt væsen, et lys, med en masse erfaringer, en masse visdom. Men så er der også noget inde i dig, der gør, at det er lidt svært at være her lige nu. Og det er, at du ikke kan sove. Så nu gør du lige det, at du lige mærker den der fornemmelse af, at nu er det aften, og du er simpelthen så træt, og så falder du i søvn, og så vågner du lige pludselig. Og du prøver bare lige at mærke, hvad der sker inde i kroppen, når du mærker det. Hvordan er det at være alene, og det ligger der? Og du mærker bare lige følelsen. Hvad gør det ved dig? Og du må gerne prøve at sige det højt. Afmagt. Afmagt. Godt. Så lige gå ind og mærke afmagten. Hvor sidder den hen i kroppen? Sidder den i maven? Sidder den i brystkassen? Hvad er det? Den sidder i solar plexus. Den sidder i solar plexus. Ja. Så gør du lige det nu, at du bare forestiller dig, at du bliver en lille bitte en, og nu går du ned i solar plexus. Bare lige mærke, at du går herned. Og nu kigger du dig omkring, og du mærker, hvad sker der? Hvordan er det at være dig alene og være nede i solar plexus? Det er et stort område. Det er et stort område. Hvordan er det at være der? Hvordan er det at være alene og være der? Der er mange ting at forholde sig til. Der er mange ting at forholde sig. Kan du se den Lene, der går rundt dernede i det store område, og der er mange ting, du skal forholde dig til? Kan du se hende? Ja. Hvor gammel er hun? Lige nu der får jeg 14 Ja. år. Så der er en Lene på 14 år, Ja. der går rundt dernede, og der er mange ting. Ja. Nu går du lige hen og hilser på hende, og siger, nu kommer jeg her som den voksne, og jeg ved godt, hvordan det var at være dig.
at være 14 år. Der hvor du ser hende, er hun alene, eller er der nogen? Hun er alene. Hun er alene. Ja. Men dem, der skulle hjælpe dig og være der for dig, og der hvor du skulle hen, hvor er de henne? De står med ryggen til. Ja. Hvad gør det ved dig, at de står med ryggen til? Jamen, jeg skal jo bare klare mig selv. Ja. Ja. Så i 14 år, jeg er lige kommet ned på den her jord, og så skal jeg faktisk klare mig selv. Ja. Så nu går du lige hen og holder lidt om hende. Og den er oppe hele lige nu, så så gør du lige det nu. At du kommer hen og holder lidt om hende. Og du trækker vejret sammen med hende. Og lad hende mærke, at nu er du der. Nu er du den voksne, og du er der for hende. Hvad er det værste ved, at og nu holder du om hende, samtidig med, at vi er der for hende, det hun mærkede dengang. Hvad er det værste ved, at hun skulle klare sig selv, og der ikke var nogen voksne for hende? At jeg skal være utrolig ansvarsbevidst. Ja, så jeg skal være så ansvarsbevidst. Ja, og hvad er det værste, der kan ske? Det er ikke gør det godt nok. Ja, og hvad er det værste ved, at ikke gøre det godt nok? Jeg gør det ikke godt nok. Nej. Og hvad er det værste ved det? For skæld ud. Ja, så får jeg skæld ud. Ja. Og hvad er det værste ved at få skæld ud? Det krymler min sjæl sammen. Så krymler det min sjæl sammen. Ja. Og hvad er det værste ved, at din sjæl bliver krymlet sammen? Så kan jeg ikke finde ud af, hvem jeg er. Så ved jeg ikke, hvem jeg er. Og hvad er det værste ved, at når man er 14 år og ikke ved, hvem man er, og sjælen den krymler sammen? Hvad er det værste ved det? Aner ikke en smule om, hvor man skal gå hen, eller hvad man skal være. Ja, præcis. Så nu går du lige hen og siger til hende: Kære Lene, 14 år. Undskyld den store smerte, det var for dig, at du ikke vidste helt, hvem du var, og at hvis du ikke klarede det, og ikke var god nok, så fik du skæld ud. Det var rigtig, rigtig hårdt for dig. Tilgiv mig hver eneste gang, jeg har tænkt, følt eller handlet ud fra, at hvis jeg ikke klarer det, så er jeg ikke god nok, og min sjæl krymler sammen, og jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal være. Tilgiv mig hver eneste gang, jeg har tænkt, at det var sådan, det var. Men kunne du tænke dig at elske og acceptere at være der for hende, også selvom hun ikke ved, hvem hun er, og sjælen krymler sammen, og at hun ikke ved, hvem hun er. Vil du så være der for hende? Ja. Så lad hende mærke det, så vil jeg rigtig, rigtig gerne være der for dig. Og du trækker bare vejret sammen med hende. Lad hende mærke, at du kender hendes historie. Du ved lige præcis, hvordan det var. Og du bliver bare ved med at være der for hende. Hvad sker der så inde i dig? Hvad sker der lige nu med hende? Hun kigger på mig og er glad. Hun er glad, ja. Ja. Hun kan finde humoren frem. Hun kan finde humoren frem. Ja. Så humoren har været med til også at redde hende mange gange. Ja. Ja. Hun sender dig jo hele tiden tanker, følelser omkring, hvordan hun har det, hvad hun har lyst til, og hvad hun ikke har lyst til. Men det er at lytte til hende, der ikke ved, hvem hun er, og sjælen krymper sammen, og være i den der tilstand, som hun er. Hvordan vil det nu være sammen med hende? Men det er okay. Det er okay, ja. Har hun tillid til, at du godt vil være sammen med hende, selvom hun er i den tilstand? Ja. Ja. Og det har du jo dybest set egentlig også været. Ja. Og nu trækker du bare vejret. Altså, er hun god? Er hun nok, som hun er? Ja. Også selvom at hun ikke helt ved, hvad vej hun skal gå, og hvor hun er henne. Ja. Så lad hende mærke, at du er god nok. Har hun tillid til, at du vil være noget mere sammen med hende? Ja. Ja. Du mærker bare lige, så prøver du bare lige at mærke, hvad sker der inde i dig lige nu? Det er en accept. Ja. Jeg får den følelse af accept. Ja. For det har været din rejse. Hvad har du lært af hende? At det er okay ikke at være perfekt. Ja. Så selvom hun ikke er perfekt, vil du så gerne elske og acceptere at være der for hende? Ja. Ja. Ja, for hvem skal vurdere, hvad det er at være perfekt? Ja. Så hun har taget en rejse. Så lader du hende lige mærke, at du er her stadigvæk. Og du vil rigtig gerne være noget mere sammen med hende. Og nu mærker du lige, om der er mere, vi skal have fat i som 14-årig, eller om hun er parat til at tage med dig op, hvor du er i dag. Hun er i hvert fald parat. Hun er parat, ja. Ja. Sådan. Så forestil dig lige, at du siger, okay, så kom med op, hvor jeg er i dag. Nu behøver vi ikke at
Har den med os mere. Hvad fik du lært af hende? At det er okay ikke at være perfekt. Det har du sagt en gang. Det er rigtig undskyld. Ja. Ja. Nu prøver du bare lige at mærke, hvordan energien er herinde, hvor det er sådan, at du var stor, og der var så meget, du skulle forholde dig til, og du ikke vidste, om du var god. Nu prøver du lige at mærke, hvordan energien er inde i den. Den fyldes fuldstændig op med kærlighed. Okay. Energien. Ja. Så lad du lige mærke, at den bliver fyldt op med kærlighed. Kærlighed til den, hun er. Alt, hvad hun har været igennem. Og sådan. Så spørger du hende lige, det at hun oplevede det som 14-årig, har det noget at gøre med, at det er svært for hende at falde i søvn? Ja, fordi altid på vagt. Ja. Hun skulle altid være på vagt. Ja. Om hun var god nok. Ja, hun gjorde det godt nok. Sådan. Ja. Hvad siger hun til det nu, der hvor du har taget hende med herop? Alt er godt. Ja. Sådan. Så mærker du lige igen, nu skal jeg falde i søvn, og jeg ved ikke, om jeg vågner, om jeg er god nok, eller om jeg gør det rigtigt. Eller... Så når du prøver lige at mærke, hvordan den energi har det lige nu. Ja. Jeg mærker, at det er okay, og det er at give los, at man ikke behøves, at jeg ikke behøves hele tiden at være på vagt, at det er nu godt nok. Ja. Sådan. Så mærker du lige, om der er mere, vi skal have fat i nu, eller vi er ved at være, om hvad kroppen siger. Er der mere, vi lige skal have fat i nu, eller? Jeg tror, det er den fornemmelse at tage hende med op til det voksne liv, det gjorde godt. Det gjorde godt. Ja. Så fint. Er nu hun nok, som hun er. Ja. Godt. Men så siger vi lige tak til dig, Lene, og tak til vores hjælpere. Tak til dem alle sammen, og du prøver bare lige at mærke, om der er mere energi på med et eller andet sted fra. Ja, jeg synes... Jeg fornemmer, at det er sådan, at fyldt godt op Ja. med den her gode energi til at have taget hende med op. Det er så godt. Ja. Tak for det. Jeg fornemmede helt klart en enorm healing, og jeg fornemmede, at jeg blev fyldt op med kærlighed. Ikke også? Det var også det, jeg ligesom sagde henne på Brixen. Og at der ikke var noget frygt mere. Og den der perfekthed der, det behøves altså ikke den behøves ikke at fylde så meget mere. Så healing, helt klar. Og jeg er meget taknemmelig for behandling. Tak, Ingeborg.